Ørsted Murforretning blev grundlagt i 1971 af murermester og ejer Jørgen Kusk. Siden da har virksomheden sat sit præg på hele Djursland, Randers og Hadsten-området med alle tænkelige former for kvalitetsbyggerier. Virksomheden tæller i dag 36 ansatte. Mange ansatte har været hos os i mere end 25 år. Vores folk er dygtige og selvstændige håndværkere med en kæmpe erfaring og en kolossalt høj faglig stolthed i hele deres arbejde. Samme faglige stolthed findes hos vores mange underleverandører. De er alle dygtige fagfolk, som vi har arbejdet sammen med i mange år og fuldt ud kan stå inde for. I øjeblikket er et løbende generationsskifte i gang i Ørsted Murforretning. Allan Kempel er selv udlært i virksomheden, og nu er han stille og roligt ved at overtage sin onkels virksomhed. Ørsted Murforretning bygger alt. Parcelhuse, landbrugsejendomme, industri, almene boliger og institutioner. Vi klarer desuden alle former for renoverings- og ombygningsopgaver. Ligesom vi har stor erfaring i at lave lækre badeværelser og køkkener. Vi er specialister i at vedligeholde kirker og har blandt andet tilsynet med Estruplund Kirke. Her skal blandt andet kalkes og vedligeholdes med de gamle håndværksmetoder. Langt de fleste af vores byggeopgaver udføres i total entreprise. Vi står altså for hele byggeprocessen og med ansvaret for alle underleverandørers arbejde. Hvis du vælger Ørsted Murforretning, kan du altid være sikker på at få et byggeri af den absolut højeste kvalitet, leveret til den aftalte tid og til den aftalte pris.